Ja, men så er vi i gang, og vi ordner en laks. Kommer hjem helt laks. Vi løfter lidt op i buen, som I kan se. Skærer ned langs hovedet. Så følger vi rygbenet helt ned til halen. Holder kniven en lille smule skråt, da man skal have så meget kød på laksesiden som muligt. Sådan der. Vender den op. Se hvor flot den er. Så vender man selvfølgelig lige laksen om, og så gør man præcis det samme med den modsatte side. Når laksen er skåret fra benene, så for at finpudse siden, der fjerner vi benene ned langs buen, så tæt på benene som muligt, og lige tager det værste bugfedt med for enden af benene der. Se hvordan. Altid dejlige skarpe knive er jo det bedste. Der er op ved ryggen fjernet lige det værste finder. Så sidder der nogle små fine ben heroppe. De sidder mere eller mindre på alle rundfisk, som er lige til at fjerne med en laksetang, som vi har liggende her. Hvis ikke man har en laksetang, så bruger man selvfølgelig fars bidtang. Man skal bare ikke sladre. Og til sidst skal vi have fjernet skindet. Man skærer lige fra halestykket og ned op mod det hoved, der ikke er der mere. Og selvfølgelig så tæt på skindet som overhovedet muligt, så lidt af laksen går til spilde.